Abraham Blumerts værk er malet på lærred, og som maleriet hænger højt her i salen, så kan man tydeligt se lærredstrukturen skinne igennem farvelaget. Det tyder på, at Blumert har brugt et relativt kraftigt vævet lærred og påført det en tyndere grundering. Kunstneren har lavet en række ændringer i kompositionen i løbet af maleprocessen. Det kan vi se på en infrarød optagelse, som giver os lov til at kigge igennem farvelaget og se, hvad der sker i lagene inde bagved. Og der kan vi se, at Abraham Blumert, han har til at begynde med haft den brune hunds hoved drejende mere op mod figurerne, og det er også noget, vi faktisk kan se med det blotte øje, fordi at de efterfølgende farvelag er blevet mere transparente med tiden. Derudover kan vi se, at der oprindeligt har været en gren, der gik ind over den brune hund, men det har Blumert ombestemt sig omkring og har malet det over igen, så den ser vi ikke i dag. I Theodor Rumbauds store lærredsmaleri Bræt og kortspillere ser vi ligeledes en række ændringer i motivet, som er foretaget af maleren undervejs i maleprocessen.